Hey YouTube. I dag har vi valgt at gå lidt mere op i YouTube, og vi har bestilt en kameramand. Hvad navnet var på han? Najab. Så vi har købt en ny kameramand. Fordi vi er begyndt. Vi har købt en ny kameramand, som vi skal mødes med i dag. Og lave måske noget food review. Men det får jeg se her om lidt, når vi skal mødes med ham. Navnet på ham var vist, hvad var det? Najab. Vi ses! Vi mødes med Najab. Det er første gang, vi mødes faktisk med Najab. Nu skal vi mødes med kameramanden. Han burde gerne være her om lige bagved. Så lad os prøve. Hej. Kameramand. Hej kameramand. Hej. Nej. YouTube. Er vi klar? Er du sulten? Så vi står her med Najab. Najab lige her. Er du klar, Najab? Ja. Og det vi vil reveal nu, det er, at vi skal ind og lave review af Sunset Boulevard Sauce menu. Lad os bare gå derind. Hvad siger du, Viggo? Kom. Hvad går du ellers og laver? Kig alene med det. Så har vi fået vores sauce-menu. Lidt højere. Så har vi fået vores sauce-menuer. Og kameramanden har også lige fået en burger. Og ellers så vil vi lave en review af sauce-menuet. Men lad os gå i gang. Lad os gå i gang. Okay, lad os starte med nogle pomfritter. Skål. Lidt sauce. Man kan også mærke virkelig basen af den. Ja. Wow. Hold nu kæft med. Sådan set Herning Guldkamp. Så er vi færdige med sauce-menuen. Og det er et eller andet med, at en time til 2 efter, så skulle man blive herrelederlig. Mega liderlig. Lige nu. Så føler vi ikke rigtig så meget lider. Men jeg tror, det kommer. Det er noget, Viggo har hørt. Jeg er spændt på at se, om det passer, eller... Ja, det var noget, en mand fortalte mig, inden vi gik ind. Nu. Lad os prøve at se. Hvad med dig, kameramand? Hvad har du? Du fik jo også lidt en sauce burger. Den smagte fint nok. Jeg skal bare... Det er bare bodyen, der skal activates. Ja. Okay. Så vi ses, når vi måske mærker lidt, eller bare... Okay, nu skal vi prøve den her. Ej, det skal jeg ikke. Er I klar? Der er godt nok lidt nogen, der følger os. Okay, er I klar? Okay. Ej, du starter. Okay, er I klar? Okay. Så vi klarede den. Det prøver vi. Nu klarede vi den. Kunne du godt følge med? Vil du have et billede? Vil du have et billede? Selvfølgelig. Okay, det får du her. Ja. Tak fordi I følger os. til. Det var godt nok flinke. Det er jo lidt hårdt. De der fans, man. Stop med. Så skal vi til at prøve Roller Coaster Construction. Det skulle føles som rigtig lige som om du er på en rollercoaster. Deres TikTok så her, hvis I vil ind og følge, men hellere følge os. TikTok. Man skal tegne sin egen rollercoaster. Ja, det er at vælge sit eget theme. Den skulle være lidt ekstrem. Det er ikke for sart og sjæl, det her. Skal vi sætte os? Vi kommer her. Skal vi lave en challenge? Man må ikke holde fast. Okay, no hands. Det kan godt være virkelig, virkelig farligt. Godt. Lidt ondt i maven fra sauce-menuen. Og jeg ved godt, der kun er gået et kvarter, men... Jeg føler, jeg kan mærke det. Okay. Okay. Så skal vi betale 39 kroner her. Vi gør det på jer. Så skal vi altså til at vælge. Så kan vi vælge her. Hvad vælger vi? Dragon World. Dragon World, Cat World, Shop. Hvad synes I?
Hvor skal vi ud? Astronaut derovre. Okay. Galaxy. Skal vi det? Skal vi tage Galaxien? Det gør vi. Okay, så skal vi tegne. Vil du tegne? Ja, det kan jeg godt. Lidt. Så. Ingen hænder. Det er godt vildt det her. Har du brugt det? Jeg har Har du brugt det? Wow. Ingen hænder. Nej. Kom nu, Kevin. Gud, jeg har lidt dårlig mave. Maven. Jeg skal bruge det. Jeg tror, det er så smidt. Alien. Hej, Alien. Ingen hænder. Men det er sur alien. Hov. Der er en stopknap, hvis man ikke lige vil tørre. Det der har en såsmenu, kigger ind. Du kan virkelig være. Fuck. Nu er såsmenuen virkelig ved at... Nu kører den ned. Nej! Jesus Christ! Sommerfuld i maven. Sommerfuld i maven. Lortemaskine. Man får det dårligt. Den her mave, den kan jeg ikke holde så meget med af det. Okay, vi skal gerne med på den, ned mod projektet. Vi skal have taget billeder nu. Man kan bruge det til kørekort, eller pas, eller YouTube-profilbillede. Fun. Okay, hvad for en? Skal vi tage visum? Ja, lad os. Ej, hvad laver vi for fun? Okay, skal vi tage en fun, så skal vi være lidt fun. Der er plads til at være fun derude. Plads til at være fun, ikke altså sådan. Godkendet. Skal man betale inden? Nej, det kan du ikke mere. Okay, så vi kan ikke få nogen fun-billeder. Okay, vi prøver lige med... Visum. Ikke smil med tænder, ikke brug spurgt. Godkendet. Okay, så tager vi billederne. Okay. Næste. Ikke smil, ikke smil. Næste. Det er ikke kameraet der. Ej, vi vil lige slette en. Okay, nu skal vi have nogen med kameramanden. Kan vi gå på kamera? Så hvad kunne gøre visum? Hvad med pasfoto? Okay, kom. Du stjæler lidt showet. Du styrer det. Viggo. Nej. Okay, er det rigtigt? Jeg kan ikke se, at jeg peger. Okay. Skal vi betale? Får man printet, eller hvad? Okay, prøv igen. Hvad er den for jer pille? Superstar. Okay, nu skal vi have stjerner. Stjerner på det næste. Okay. Okay.
Det er sygt god kvalitet. Det er godt det. Okay, skal vi lige have en af kameramanden, der sidder herinde? Okay. Du skal jo have, hvad hedder det? Ja. Nå, okay. Hov, skal vi ikke lige vise... Hallo. Hvorfor gider den ikke det? Skal du ikke tage Rahul? Skal jeg slette alle billederne? Ja, bare tryk kryds. Øj, den tager. Det ligner det. Så har vi nogle billeder af Kæm. Lav lige en fed effekt her igennem hullet. Det ligner bare. Okay. Det er bare det der. Som andet der. Øj, det ligner Nikolaj. Okay. Nå, jeg tænker vel også, vi... Så er vi blevet lidt liderlige nu. Nu er vi... Så... Nej, det er faktisk godt, at vi kan se os selv. Prøv lige at gøre det. Ja, det var det, jeg sagde. Så, står vi herude. Nu er vi ved at være færdige med dagen. Klokken er ved at være Godt. en... Nå. Og er du blevet liderlig? En lille smule. Jeg ved det ikke. Fordi Jeg går nok ind. så føler jeg er bare lidt mere i cola-humør. Ja, cola-humør, ja. Det er fordi mig og Kevin har noget med. Har noget med cola. Måske man skulle have en cola.